Hej og velkommen til på mit navn er Sten.dk. Ja, jeg hedder Vejsky, og vi er nu kommet til Hoenn-regionen i her i et nyt eventyr, ting. Ja, lige for at hurtigt opsummere, hvad der sker i historien. Der er sket et problemer i spillet, vil jeg også sige det, på den måde. Vi stopper med at være i Vermilion City, hvor der er, at professor Oak kommer, var det ikke? Jo, og larmer. Oak kommer og giver os et brev, fordi han synes, at vi skal tage til Little Root Town, altså i Emerald. Eller Emerald Spil er det jo, men i Hoenn-regionen, undskyld. Og efterfølgende så har vi så fået en billet fra ham også, som vi så er kommet hertil. Så startede vi op i Slateport City. Så startede man med sin mor der, som vi nu var mødt der. Og så er vi så kommet til Little Root Town her, hvor vi så lige har været inde og stille uret og så videre. Så vi er klar til at vælge vores første starter Pokémon. Så ja, lad os komme frem til starter Pokémon. Hvad mere det her oppe i toppen. Ja, der er en set der. It's dangerous, okay, so... Go outside and go to the ground. Why don't want to jump you? Gå nu væk, din åndssvæl. Jeg tror, vi skal sidde og sidde Det er vores hus. Ja. Har vi mod for løb, eller? Det er i hvert fald professor... Nej, ikke noget. Nej. Det er du for fed til. Så er det der ikke. Jeg tror, vi skal ind i rivalernes hus. Professor Birks Lab, tror du, vi skal snakke med ham? Nej, jeg tror, vi skal ind i vores rivalers hus. Det vil sige, jeg skal ind i dit hus, du skal ind i mit hus. No, der er så langt. Hvis du forstår, hvad jeg mener. No, ja, der skal du. Langt. Det er der til sådan at spille Emerald. Der er selvfølgelig testsøger ude, hvor der er, man har mulighed, haft mulighed for at kunne testspillet og så videre, hjælpe med det. Så er jeg. Our next new next door neighbor, hi. We have a daughter about the same age as you. Our daughter was excited about making a new friend. Our daughter's upstairs, I think. Say hey, who are you? Are you staying cool? Aren't you? Move the next door? Nej, det gør jeg ikke. Jeg er heller ikke en pige, nej, jeg er en dreng. Det var mit navn er Brandon, okay? Det er jeg ligeglad, men don't forget, I'm supposed to help my dad's cat, så ja, det er fint nok som alle sammen, okay, fair nok. Gå væk. Jeg tager en pokeball. Jeg vil have den. Better leave. Jeg skal have din pokeball. Jeg vil have din pokeball. Kan ikke stille? Nå, det kunne jeg ikke. Nå, jeg går ned igen. Downstairs. Jeg tror, jeg kan også gå derud nu. Hvor du Jeg er på vej udenfor. Jeg skal lige snakke med mig. Må jeg tage det? Ja. Correct! Jeg vent. Hvad laver Nå, du? Nå, lad os op i toppen her. Jeg vil ind og snakke med professor Birk. Ja, han er, professor Birk er ikke den, okay? Hvorfor han ikke den? Fordi han ligger her, og han er blevet bange for en for 6 sekunder. Ja, du hørte rigtigt. Nå, jeg skal på noget, han kan hear the crowd. I want to go see what's going on, but I don't have any Pokemon. Help! Help me! Did you see what's happening? No. That animation. Help what me. The fuck? 6 sekunder ind i ham. Røh, bitch. Røh. Vi var 6 sekunder ind i ham. Hello, hvad er? In my back. Please help. In my back, there's a Pokeball. Nej, jeg går bare videre. Fuck dig, jeg går. Yep. Okay, det må jeg så ikke gøre. What are you doing? Nice. Skal vi vælge en start Pokemon? Lad os vælge en start Pokemon. Trico, Torchic. Torchic. Eller Mudkip. Eller Mudkip. Den er sgu svær. Jeg overvejer Tricoen. Jeg overvejer den altså virkelig. Ja, altså. Hvad tænker du? Jeg har altid godt kunne lide, jeg har altid optaget Torchic. Det kan jeg så tage. Jeg har altid optaget Torchic eller Mudkip. Jeg plejer altid at tage Tricoke, din er så sød. Jeg får faktisk sige, Emerald der gennemførte jeg spillet med Swampert alene, så... Ja, det er jeg sgu også gjort med Tricoke. Og det er fordi, at Swampert er immun over for alle elektriske type angriber. Tricoke? Selvom han er vand. Tricoke? Ja, selvom den er vand. Så jeg tænker lidt af Torchic, for også, det er også svært at finde en god ild på mig, sådan set. Jamen det er også, jeg tænker, det er svært at finde, men det er også svært. Ja. Det er svært at finde alle gode. Det er alting er svært. Det er alting er svært. Det er svært at være Pokémon træner. Det er et svært liv. Det er meget hårdt sådan noget. Det er pisse svært. Ja. Hvad siger vi? Det ved jeg ikke. Tabt Torchic, eller hvad? Sejt Tykøben. Det er bare lidt, jeg synes, den er lidt for original til Torchic'en, og jeg synes også... Du kan også tage en Tricoke, det må du også godt gøre. Ja, en Mudkip, hvis du vil. Jeg tager en Torchic. Who? Do you choose this Pokemon? Yes! Jeg har fået en Torchic! Woo! Touchdown! Jeg har også lige fået en Pokemon. Så har jeg ikke taget en Mudkip bare for OP over. Yeah. Du kan se på videoen, når den kommer ud, og det har jeg gjort allerede lang tid, før du overhovedet var besluttet der. Nice. Nå. Watergun! Ember! Bare for at du kan slå mig senere hen.
Jeg skulle helt glemme, at vi ville selvfølgelig føre traditionerne videre, hvor der er, at vi har en kamp mod hinanden uden for hver gym for at teste. Og sagde, inden vi går ind og tester, og sagde imod gym. Nå, det var hurtigt. 2-1. Jeg growler bare lidt, bare for at irritere dem. Professor Buzz, wiiu! I was in a tall grass, stunning wild Pokemon. Det er fint, at du skal være, hvis du der Pokemon i det høje græs. Åh, okay. Jeg er også en kå. Ja, det er fint nok. Det er ikke et sted til at snakke omkring. Nej, det er... Ja, okay. I've heard so much about you, det er fint, at du har meget omkring mig. Kampe, noget yes, ja, fint nok just earlier. Fået en Torchic, tak. Han lavede min Torchic. Et hans ord er Labeled Perils. Okay. Lab Parcel, jo twat. Ja, det close enough. No. Så Extreme Mike, det Brandon, så er simpelthen din søn, Brandon. Yes, I want to go see me. Det var lige, man havde mulighed for at sige nej. Mm. Hvad er det egentlig det? Hvor er ideen i at sige nej? Det ved jeg ikke. Jeg skal være flot snart. Det kan være, at du ikke gider. Det kan være, det vi kommer over nu, det er sikkert bare, hvor hun bare står og ævler i dit lamme. Jeg skal godt være. Bare står og ævler. Kom ud af mit hus. Næ. Jeg er inde og finde en tøs. Hvor er hun nu rent med? Er du over mit hus? Hvad er det med, rent den? Jeg tror, jeg ved, at vi skal have noget. Jeg tror, vi opfører os som idioter lige nu, kan jeg se. Vi skal op i græsset nu, skal vi videre op, nu skal vi op til byen op i, op foran. Længere op, den første by vi kommer til at hoppe. Det står du formentlig på det skilt. Old Ale, eller Old... No, Oliver! Hvad er så god, mand? En Zigzagoon. Wapple. Get wrecked. Eller noget, lad os se. Ember, sådan. Du bruger string shot, oh no! A disaster's befallen my wheels. Ej, noget swear. Så, øvligt. Tackle, jeg vælger dig. Fedt. Fed Pokémon. Og nu giver jeg altid Pokémon efter et angreb. Der var Pokémon sendt over. Ej, jeg ved endnu et Pokémon, fantastisk. fucking Wurmple. Oh. Jesus Christ, man. Så bare spektakel. Har du en lyd på ind i spillet? Meget lidt. Jeg tror også, jeg sætter lidt lyd på. Det er helt glemt. Åh, den døde vel sammen. Get wrecked. Så nu kører det lidt bare rundt. Level 6. Fuck dig, man. Jeg er kun level 5. Og lad os se, hvor det hele det der. Det er så hårdt. Hele hvad? Ja, hele min Pokémon forældre. Hvorfor har du stoppet din Pokémon? Det er sgu da ikke gjort. Den er sgu bare med at sætte lidt liv. Gay. Hvis ikke skulden skal sgu da ondt. Og det ikke dør ved et skud. De skader så ikke min. Ellers. De skader min. Fordi tak. Gæg. Nå. Hende her dame, jeg skal snakke med hernede. Jeg er bange for. Men hun bare giver os en potion. Det gør han også, ja. Men det var sådan en base tutorial, der kunne lige nu. Potion. Det har vi så allerede. Yay! Det kommer fra vores Kanto eventyr. Så her og så har vi... så jeg back, så vi ser, vi har alt fra Kanto her og så videre, så keys og Pokeballs, Masterball for the win, den bruger vi på Magikarp helt sikkert senere. Og så noget Dragon Ball, så vi har alt fra Dragon Kanto. Ball. Helt sikkert Dragon Ball. Skal vi lige hurtigt se noget på lavendt? Skal vi se noget med Pokemon noget? Og når du, om du kan tage Pokemon noget? Det er bare for sjov. Og se om den kan huske vores andre. Og den kan se det, men vi kan bare ikke, jeg kan ikke tage dem ud, kan jeg? Jo, jeg kan sgu tage dem ud. Lol. Så vil jeg sige, du kan gå ud og tage din Jolton med? Jeg kan tage alle mine Pokémon med. Det er så ikke altid, jeg kan træne lige nu. Eller hvad hedder det? Jeg styrer lige nu. Nej, du skal ikke bruge dem alle sammen, jo. Men, jeg har faktisk ikke nogen, jeg kan styre. Ja, okay. Færre, ren off. Lol, GG. Hvorfor kan jeg ikke styre nogen af dem? Hvad for noget pjat? Hvor du ud af, hvad? Jeg skulle bare se alle mine bankbokser igennem med alle mine parasser. Nå, fucking. Det kan bare være en sød børn, jeg godt kunne passe, jo. Nå, anyway, lad os fortsætte videre på her. Abra, Kadabra, Alakazam. Cool, I guess. Mudkip. Og skal vi op her til... Darrrr. Han står så heroppe, hvis du kan se ham på stien. Tortik. Jeg ser en op ved vandet. Ja. Nej, det er ikke op ved vandet, det er helt op. Jeg kan ikke se det, nej. Nej. Det er for sikkert. Jeg skal lige dræbe en Puccina. En Puccina, ja. En Putaina. En Putin med... Nej, ikke en Putin. Hold kæft med ham, homoen. Okay. Det er fakt. Så. Det, altså, det var ikke dig, det var også dig, men det var primært Putin. Ja, så. Jeg er så allerede at dø, nice. Er du død? Ej, jeg er ikke, jeg er nødt til at tabe 4 HP.
Undskyld, 3. Ja, jeg er level 6 nu. Ja, der er 7. Nej, jeg kan se mig. Hun står og ser dum ud. Det er så Brandon, der står her. Nå, lad os tage kampen imod ham. Der er mig, der får gang. Hej, Mae. Ja, jeg er her. You wanna have some fun? Hallo. Keep the change, you filthy animal. Jesus Christ. Lad os se. Han har selvfølgelig valgt... Tidakko! Ja, og han har selvfølgelig valgt modcap, så det er basic bare dig, der er over and over. Det kunne være dejligt, hvis jeg lige har haft en mærke mig. Det er min cherry sart. Tackle. Yep, not very effective, men du skal også stack mere end jeg gør. Og så er nogen bare... Hvordan kan jeg burn en vand-pokémon? Explain, tak. Just don't even. Okay, en critical hitter mig så lige der. Det var ikke så godt. Scratch, uden arm. Logic. Jeg dør på den her. Jeg tror også, jeg dør. Ej, der var vi ikke. Ja, mand. Scripting. Hold nu kæft, man, det er scripting. Det er kun i Football Manager. Og der gælder det ikke engang. Så er level 7. Haha, du døde. Nej, jeg ikke. Jo, det sagde du. 5 år tilbage. Hvis jeg, det er jeg ved, at rammer først nu. Yes, jeg vinder den her. 5 år tilbage. Jeg ramte altså tilbage. Sidste, jeg stadig vandt, jeg. Ja. Woo! Hvor du skulle med nu hen? Skal vi ikke løbe hjem, så? Eller vil du bruge en potion? Lad os se. 69 XP. Top dollar. Aha. Må jeg bruge Lucky Egg? Nej, du må ikke bruge Lucky Egg. Selvfølgelig må du ikke bruge Lucky Egg, din store gorilla. Der er 2-3-4 mange XP, jeg nu ikke så får. Hvis du bruger Lucky Egg, så smadrer jeg dig. Det gør jeg ikke, bare så roligt. Lad os se, hvis vi er back in the lab. Ja, så skal vi tilbage til laboratoriet nu, og så prøver vi foran. Codex, er du med? Ja, jeg skal bare lige den rigtige vej, så jeg ikke løber ind i græsset. Jeg tænker måske, vi skal ind og heal hurtigt. Heale? Ja, jeg står så lige her, så... Abra, Kadabra, Alakazam. Hvad skal jeg have mig naber den her gang? Det er hvad? Nej, jeg skal den der med øjnene, hvis du kan huske den. Med øjnene? Kan du huske den der, med de der diamantøjne der? Det er min vejs, det er jo... Nå, Sableye. Ja, Sableye. Jeg skal så meget en Sableye. Fucking alt det lagt der. Der! Der er den her. Jeg ved, hvordan man går, så får man ikke... Så bare hakker skærmen i det. Det der legit Java script. Der er der. Lad os se, jeg skal her ned og ind til Professor Oak. Nej, Professor Oak, det er Professor Birk, din faggot. Birch, Professor Birch. Birk. Birch. Birk. Og tydeligvis ikke set serien, det er Birch, Professor Birch. Ja, det betyder Birk. Ja, men det er Professor Birch. Professor E. Ja, Professor E, ja. Professor E og Professor Birk. Perfekt. Jeg kunne ikke endelig lade mig få lov til at rent faktisk komme op til jer i stedet. Ja, du ser det også som sådan noget i nede i... Med mig, du går op i shoppen. Jamen, det er det også med mig. Nu kommer jeg derop lige pludselig. Nu er jeg færdig med at hjælpe med dem. De giver mig en pokeball, tror jeg. Jeg fik også en pokeball, men jeg er ikke kommet op endnu. Jeg kom op nu. Jeg fik faktisk 5 pokeballs. Nice. Sådan der. Plus en ultron. That spawn der. Hvilket spawn? Hvad? Det var, jeg er mega lækker ind endnu. Du er bare en gorilla, du er. Når jeg går, så bliver jeg sådan spawned overalt på kortet. Jeez. Lad mig komme ud! 10 out of 10. 10 out of 10 games til year edition. Jamen, er du snart færdig med din identitet? Ja, jeg er ude nu. Hvis du ikke passer på, så tager jeg en ule ud og sender efter dig. Så står vores mor her, og jeg tror faktisk, hun måske giver os running shoes. Wait, hvad? Ja, father, child, here honey, running shoes. Yes, sådan der, man. Running shoes. For the win. Press B. Så det er ikke. Der er tur. De punktuerne er dog. Your father will enjoy. Ja, jeg er helt sikker på, at far godt klima. Jeg burde måske ikke sætte Toggle Run på. Ja, det er det nemmere, hvis du så ved at holde ind i en åndsvæk knap nede. Controls, gameplay, Toggle Run, save. Sådan der. Au. Jeg fandt den 6 sekunder. Magikarp. Magik... Du finder... Har du fundet Magikarp? Den shiny Magikarp. Fedt. Det ville være så fedt at finde en shiny Magikarp her. Det er fedt at finde en shiny i 6 sekunder. Bag til Ivy Spanner. Er det så en trash Pokemon? Ja. Min er faktisk okay, ja tak. Jeg ved ikke, hvad min er. Lad os prøve at kigge lidt på den. 23 til 39. Ja. Det vil selvfølgelig godt være bedre, det der. Det er på det, der står på skærmen nu, det er, hvor godt hvor god det er, en Pokemon er i forskellige ting. Special attack, nice. Og det er special speed, eller speed er også høj. Nice. Og HP er også høj. Attack derimod er dårlig, defense er dårlig, special defense er også dårlig. Og det får til at tage folk, hvis man har en Pokemon, der er rigtig god, så skal den have 30-31 i stats herhånd igennem, basic. Så er den nærmest ubedelig, hvis man siger på den måde. Så skal man bare give den det rigtige angreb, og så kan den sådan set
nærmest ikke dø, hvis du selvfølgelig også giver den de rigtige IVs, eller undskyld, EVs, sorry. Ja. Lad os fortsætte videre. Så må jeg så ikke pusse nogle på dig. Du skal ikke pusse nogle nogle på mig. Jeg har i hvert fald ikke lige fanget mig en hut-hut. Var der en hut-hut der? Ja, er det ikke en flot hut-hut, jeg har? Seriøst? Var det en hut-hut, du var der? Er den ikke sød? Eller er det en, du har taget fra din bank af og snyder? Det er en hut-hut. Jeg har da sgu ikke taget noget fra banken. Er du sikker? Det er fanden sgu taget noget fra banken, det er jo ikke sjovt. Nå, lad os komme her med den her. Renegade, Renegade. Jeg synes bare ikke, det bare var ikke spørgende. Spawn af hut-hut her, det er selvfølgelig også, vi spiller i Emerald Surf. Men så ikke med Kanto, så måske er der også mulighed for at spawne Kanto og Pokémon, har jeg til at kunne stoppe på. Se mig mere. Se, Ember... Watergun. Hvorfor har vi ikke vores HM'er stadigvæk, mand? Så vil jeg lade den surf. Jesus. Ej, jeg tror, jeg synes, det er færdigt, at vi ikke har surf i serien, sådan set kunne udsætte. Jamen, så vi lige, vi har jo stadig alle vores TM'er ind, når du tænker over det. Og mange af dem, du nemt kan få igen, jo. Ja, ja. Stadig. Det er noget andet, jo. HM'er, det er jo noget, de skal gøre dig fortjent til. Det er jo quest ja. Items, hvis vi synes. Nice. Jeg lavede 8 nu, fuck dig, yes. Sådan der. Skal du se noget egentlig? Jeg ser, hvad der er i det, hvad han har. Bare ligesom, jeg har nogle spændende temaer. Vent til, så er vi også vores super rot, har vi ikke? Rain dance, nice. Rain dance? Ja. Wrinkle dance. Og hele. Hvad siger du? Wimble, fedt. Wimble. Se, hvad er hut hut. Søg, sådan. Hut hut. Hut. Jeg lavede derop. Sådan der. Vi skal klare trænerne her. Hvorfor løber du så ud på græsset? De har lige se, om jeg kunne finde en hut-hut. Hut-hut. Det er noget andet. Kuk-kuk. Ja, lige præcis, du har fået kuk-kuk. Åh, oh, he's el pollo loco. Nej. Man kan så også sige, du har så også en kæmpe fordel i starten med en fire Pokemon. Nej, en kæmpe fordel, der vi bare. Du har så vild en fordel lige nu. Fordi du er så stærk overfor alt det svage græs. Hold da ikke på det, men. Hunden og hvad ved jeg, er mærkeligt, tænker jeg. Hunden har det problem over, faktisk. Lol. Jeg bruger bare Watergun i face på dem. Det gør også med Wimple. Jeg er lige glad. To Embers, så er de glad. Og en Wimple, det er bare one hit KO. Ja, ja, det er også klart. Det var det samme, jeg også kunne med min, hvad hedder det, Charizard. Eller hvad hedder Charmander ting. Det var også bare one hit KO. Ja. Den er så også vildt powerful. Kraftig, når man tænker over det. Nej, level 9. Der er en golden, fanden havde det? Løn, Mudslap, en golden hvad? Undskyld, shiny, hvad er det nu, han hedder? Fyro, hvad han hedder? Hvor? Spiro, eller en øje over til venstre skærm. Det kan jo selvfølgelig ikke se en rundt i en resolution. Men over på den anden side, så regner han. Jeg lød ikke op. Nej, en Putina, han har sagt. En Sixersun, en gulen ting. Sixersun. Ja. Den er en grim en. Mudslap! Men lad os gå op til ham træerne her. Jeg er lige i gang med at kæmpe. Ja, jeg er da lige glad med dig. Lad os fortsætte. Fortsæt! Fed færdigt, mand. Dø. Er du en 6 sekund? Jeg kan overleve den, hvis jeg kommer hele vejen herop. Ej, jeg kan også godt se den flying shiny ting. Er det ikke pænt? Det er jo fint nok. Det er grimt, men hvad nok? Ja, jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Er det ikke en Fyro eller sådan noget? Spiro, det var jeg. Nej, jeg ved det ikke. Det er i hvert fald en det er en fugl. Det er et fugl, der har noget guld på sig. Et noget guld? Eller et ur, eller hvad siger du? Den har et guldur på sig. Den har et Fanger Olofsen ur på sig, der lige har lavet. Nice. Trailer! Trailer? Jeg tror altså, det er en Talo. En Talo, din fede fag, er der nu efter. Hvorfor siger du så trailer? Trailer! Den siger den jo. Den siger ikke trailer. Den siger Talo med sådan en skænger stemme, ligesom din. Trailer! Og en stil. Nå, det vil sige nu. Nå, nej. Ja, jeg skal lige dræbe den her åndsvær i 6 sekunder, ting. Så endnu en træner her. Træner overalt. Jeg er kun level 9. Nice. Næsten level 10. Fedt. Så allerede foran dig. Lol. Ja, fordi jeg har flere Pokémon end dig. Cool. Det er der, jeg har sådan en hudule. Det er for rigtigt. Så jeg har flere Pokémon end dig, jo. Det skal du huske. Ja, men bruger du begge to? Ikke lige nu. Lige nu bruger jeg kun min Mudkip. Jeg har ikke fanget nogen Pokémon heller. Der skal du ikke. Se, jeg venter til vi kommer ind i, til vi kommer lidt længere hen. Jeg venter til. Altså nu vil jeg lige have en hut-hut, fordi den er så hyggelig. Det ser jeg også på. Der, jeg ser på, at I skal også bestemme hvilken Pokémon jeg skal fange noget. Oh shit. Det tror jeg ikke fanger den, men altså. Kom det lige præcis. Det går ind. Kuk i sætten så eller. Nu skal jeg en Magikarp. Jeg havde en fucking Magikarp i vores sidste karriere, tænkte hvor jeg skulle træne lort op. Jeg tog en fucking evighed.
Men i hvert fald, jeg har mulighed for at komme med nogle forslag. Magic Arf for the win. Til Pokémoner, I synes, jeg skal bruge at fange. Og hvis det er, så må jeg også gerne skrive, hvor I kan fange dem, så der er, at det er lidt nemmere at finde ud af det. Ja, fordi han skulle nødt til at google noget, ja. Lige præcis. Hold så op med at bruge absorb på med din fede faggot. Der er en potion hernede nede bunden. Jamen, den bruger absorb på med den fede faggot. Fedt, jeg har allerede dræbt det. Jamen, ja, du er også... I lol, nu kæft! Matt, bra. Ja, for den er pisse i tænden, den er med at angribe mig. Hold så op med at bruge det lorte pisse på mig. En af hele mellemtiden. Så ender vi på vej, skal. Det kan jeg ikke gøre for det. Det er chavu. Hold da kæft, mand. Eller det er vi. Fed news. Watergun. 2-6 sekunder. Og træner bare det over hver vej. Næh. Du skal ikke træne vildt, så er du bare en gorilla. En C-dot. C-dot. Du skal have en C-dot, det skal du da. Det skal jeg helt sikkert have. Du skal helt sikkert have sådan en græsk eller hvad det er. Vi skal have en C-dot. Hvorfor er der ikke nogen græsker Pokémon nu? Græsk. Når den er døde, så den C-dot der, så det er lige mig. Fucking retard. Jeg brugte scratch på, når du stod den. Du er bare en spredt, bare. Jeg er allerede for high level til det, lorter. Jeg ender lige her. Gør det. Jeg er allerede for high level til det her. Brug den til, manden. En 6 sekunde. Top dollar. 6 sekunde, 6 sekunde. Det er 6 sekunde. Haha. En 6 sekunde. Du skal have en 6 sekunde over en... Nej, jeg skal ikke have nogen 6 sekunde. Over et græskar ting. Der er din fucking græskar. Jeg elsker græskar. Nej, det gør jeg faktisk. Jeg hælder faktisk græskar. Smager helvede til. Ja. Men ristede græskar kerner smager godt. Fy for helvede. Giv mig noget bacon, det er det, jeg skulle være. Hvad er noget kød? Ikke alt det grønne pis der. En portiana! Hey, jeg ser her. Portiana? Åh, et Wimple. En shiny Wimple, nice. Ja, sikkert. Du er et pis. Noget af den skinner. Dens øjne og dens pikke skinner, mand. Hvor dør den? Fordi du er gay. Fucking hell, mand. Just because you're bad. Nu er jeg oppe på level 11 nu, anyway. Det er også næsten. Jeg har ellers level 11. Skal jeg bare prøve at kaste det på eller på mig næste gang? Ja, det synes jeg næsten, du skal. Må jeg gerne bruge andre Pokeballs end bare almindelig? Nej. Du må ikke bruge, Master og Ultra Balls, din fede faggot. Dammit. Back item. En Ralts. Wow. Shit. De er gode. Jamen. Det er værd at købe sådan en. Ja, du, det er nærmest dig. Du køber dine ting, dine fede faggot, i stedet for at fange dem, ligesom andre gør. Må jeg bruge en Great Ball? Nej, du må kun bruge normale Pokeballs. Jeg fandt det måske også. Sådan der, vi har en portianer nu på hold. Get in der. Portianer. Så vi har lavet vores første dark type Pokémon. Stærkt. Ja, jeg er stærk. Nej, der var ikke. Lad os se. Lad os træne den net, så. Nej, jeg fangede en Ralts. Tillykke med det. Jo, tak. Det er bare den mest lortede nature, lortede IVs nogensinde. Det kan godt være en lortede nature, men du kan huske her, da vi sad op på testserveren. Der havde jeg også Ralts. Ja, det er nemlig derfor, jeg kan huske det. Jeg husker mig pisse i tæerne. Fantastisk IVs. 0-29, 0-23, 0-29, 7-31, 7-31, 0-29. Oh shit! HP 11-31, Attack 17-31, Defense 17-31, Special Attack 0-9, Special Defense 0-29, Speed 20-31. Det var god Special Attack, faktisk. Jamen det kan den ikke, den er retarderet. Det er jo ligesom det, en Ralts står for. Det er jo en... Jamen den er retarderet. Den er blevet retarderet. Den tjener bagfra ser mærkelig ud. Du ser mærkelig ud. Jeg dør til en 6 sekunder. Dør du? Fucking noob, mand. Den skader 5 af is gang. Portiana var sådan en dorte Pokémon arrangeret, der ikke kan finde noget at gøre en skid. Jesus. Dø, 6 sekunder. Jeg sagde... Dø! Som man siger. Hvad laver du? Jeg prøver at dræbe en af 6 sekunder der nu. Kan du ikke finde at dræbe en 6 sekunder? Fandt du på en noob? Nej, min Portiana var jo dør der. Jeg har kun 15 år bag for fuck's sake. Han er for en lille homo-portiana. Det ved jeg ikke. Hvad er det for en homo-dyr, du har? Jeg ved det ikke. Hvad er jeg tænker over det, okay, bro? Bare læg den. Lad den ligge. Hvorhenne? På jorden? Ja, på læg den på jorden, så... Jeg lægger den midt i græsset, så dør den forhåbentlig. Maybe. Hvis jeg har fundet en bedre portiana af højere level, kom så pisse i den level højere level 3. Level 3. Low tat. Nice. Low tat. Må jeg have fået den? Nej. Nå ja, det var det ikke. Du har fået en Rattata.
Nej, nu tør jeg på at sende endnu en gang sin indlæg. Åh, det er useless, man. Hold kæft, hvor er det lort. Tænder jo til den bedste Pokémon ever. Totik. Skal jeg helst ud og fucking redde den? Jeg kører stadig bare med Mudkip og lægger leje med den. Jeg vil bare gerne køre mine potioner lidt om. Jeg ligger bare hygge med Mudkip med at spolte vand i hovedet på den låge tand, bare for at irritere den. Lol. Det er ikke særlig effektivt, men den dør stadig af det, uden at stort set har skadet mig. Den har skadet mig 2. Ja. Sæk. Level 11, woo! Spar lige at lave mine potioner lidt op. Ja, må du ikke. Jeg ser næsten lidt, at jeg går offscreen, så lad os komme videre i teksten, hvis der. Hvad? Lad os komme videre i teksten, eller skal vi vente den her? Jeg tror, vi skal vente den her, fordi vi starter vist klokken 3, når det er endnu den 22 år. Det er godt. Så har vi taget cirka 25 minutter nu, så... Ja, men lad os vente den her, så husk på at... Hvor er den, Majs? Jeg gav mig ind i Pokémon, den jeg skal lige... Kom ud! Jeg skal den lorte Razz væk, jeg gider ikke se på det lort. Kom det er ekstremt dårligt. Come out wherever you are. Du skal i hvert fald og skrive, hvilke Pokémon I synes, jeg skal prøve at kigge på. I hvert fald på min side af, jeg ved ikke, hvad Majs gør. Hvad han er. Kadabra. Helgasam. Hvad han hvad han siger til det. Men i hvert fald, ja. Det var i hvert fald lige første episode. Skriv i kommentarfeltet, om det er noget, I kunne lide. Om I gerne vil se mere af det også. Og så er ikke så meget at sige der, at vi ses snart igen. Yeah!